Hey, velkommen til Coolshop. Herude der bliver jeg kaldt Superman, og nogen kalder mig Mr. 30 cm, men alt det der, det er noget lang historie. Hvad kan du? Hvad jeg kan her? Ja. Jo, tit så er jeg også på fjernsyn og tager æren for alt det, de andre laver. Fun fact, det var det, jeg skulle sige. Jeg engang er kommet til at tage et forkert barn med hjem fra børnehave, men jeg er ret dårlig til at se. Jeg bruger faktisk minus 9, så det er sådan lidt min undskyldning. Så må man godt komme til at tage et forkert barn en gang imellem. Så har jeg primært... Nej. Kan du lige tage det hele en gang mere? Ej. Jo. Ej. Skal jeg tage helt igen? Osh. Ej, forfra. Kører vi nu? Vi kører. Det er fuldstændig latterligt, det der. Vi tager den lige forfra. Ja. Okay. Vi kører. Er du klar, hvad? Ja, du er klar. Hvad skulle jeg sige mere? Stop, kan nu. Nej, jeg ville komme skævt ind. Stå ikke stille nok. Klipper du lige. Det er jo, hvad skal jeg fanden skal jeg få det ind? Det var jo 2012. Ej, hvor er det irriterende, når du står med den der. Pej den væk igen. Slut. Tag det en gang mere, og så... Nej! Og der klipper du lige et eller andet. Og... Nej. Det er dårligt til det her. Stop. Og... Skal jeg gøre noget med hænderne? Eller det er jo ikke med alligevel. Skulle jeg have lavet sådan en psh, så skulle jeg næsten have en sang omkring det her. Cue the music. Ja, du skal helt væk. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Du behøver ingen. Helt væk. Helt væk. Og et fun fact om mig, det er, at første gang jeg blev PCR-testet, der kastede jeg op ud over puderen. Prøv ikke mere, og så... Nej, sgu ikke igen! Jo, så tager du min fun fact! Du skal...